Denne video henvender sig til dig, der har en hævet hånd efter et brud eller en anden skade. I de næste videoer vil vi fortælle dig lidt omkring hævelse, hvordan det føles. Vi vil give dig nogle øvelser til at få hævelsen væk. Vi fortæller lidt om, hvordan du leger din hånd, og give dig nogle gode råd til, hvordan du kan bruge den i din dagligdag. I dette afsnit vil vi fortælle dig lidt omkring hævelse. Det er normalt at være hævet, når man har haft en skade eller et brud i sin hånd. Når man er hævet, kan det godt føles, som om det strammer, det kan gøre lidt ondt, og det kan være rigtig svært at bevæge sine fingre. Det er vigtigt, at du sørger for at mindske din hævelse, så du kan bevæge fingrene og bruge dem i din dagligdag, som er en rigtig stor del af din genoptræning. Derudover er det vigtigt at mindske hævelsen og få blodcirkulationen i gang, så du heler bedre. Når man har en hævet hånd, skal man være opmærksom på ikke at blive nedkølet. Det vil sige, at hvis du går udenfor, og det er koldt, er det en god idé at have handsker på. Omvendt er det også vigtigt, at du undgår meget varme kilder, så lange varme bade er ikke altid en fordel, fordi at det kan få hånden til at hæve yderligere op. Derudover er det vigtigt, at du selv gør en aktiv indsats for at mindske din hævelse. Det er både vigtigt i forhold til din genoptræning, og det er også rigtig vigtigt i forhold til at øge blodcirkulationen og få transporteret væsken væk. I starten, når man har en hævet hånd, er der mange ting, der kan være rigtig svært. Det kan være svært at trække en bluse af, det kan være svært at knappe bukser, det kan være svært at spise med kniv og gaffel. Men det er vigtigt, at du prøver at bruge din hånd så meget som muligt og inddrage den i de aktiviteter, du kan. Det kan være forsøg at bruge din hånd til at smøre en mad. Hjælp den til, når du skal løfte noget. Inddrag den, når du vasker dig, så du sørger for at få den brugt og få øget blodcirkulationen. Hvis du har svært ved at holde omkring små greb, f.eks. tandbørsten, opvaskebørsten, kartoffelskralderen eller kniv og gaffel, så findes der hjælpemidler med fortykket greb. Eksempelvis er her en kniv og en gaffel, som har et større greb, som gør det nemmere for dig at holde om det og lægge kraft i. Hjælpemidlerne kan fås på apoteket og ved de fleste isenkrammer. Efterhånden som din skade bliver bedre, kan du begynde at bruge din hånd mere og mere i tungere aktiviteter. Det vil sige, at du begynder at vaske op, lægge vasketøj sammen, løfte en termokande, løfte på gryde osv. Det er selvfølgelig vigtigt, at du stadigvæk er opmærksom på, at din hånd ikke hæver op efterfølgende, og at du ikke tiltager smerter. Derudover skal du være opmærksom på, hvis din læge har specifikke restriktioner, du skal overholde. Du skal vide, at det ikke skader din hånd, at du bruger den i dagligdagen, men det er en utrolig vigtig del af din genoptræning, og det, at den kommer til at fungere, som den gjorde før.